Hvis du bliver syg i løbet af din ferie, så har du ret til at få en erstatningsferie. Men din egen minister herhjemme, beskæftigelsesminister Mette Frederiksen, hun siger, at hvis ikke det var fordi, der var kommet noget, nu kan jeg se, at du fumler lidt med øretrækken ud. Så jeg venter lige med at stille spørgsmålet, så du kan høre mig igen. Bare rolig. Snak på det hele. Kan du høre mig igen? Så er jeg her igen, undskyld. Ja, men det gør sådan lidt, men jeg kan se det. Nå. Det er kraftedeme sødt. Hvis det nu er, at man bor i området, så kan man da lige næste gang, der er valgt til Europaparlamentet, sætte sit kryds ved den kære Ole. Det var kort lidt.